Hej og velkommen til. Jeg uploadede det her billede på Facebook for plads siden, og der var rigtig mange likes på det, så jeg tænkte, jeg lige ville vise, hvordan det var lavet. Det er jo lavet med to panoramabilleder, som er lavet på iPhone, og som så er sat sammen oven over hinanden. De to billeder, jeg tog, det var først det her nede af bunden af Colosseum, og bagefter et af toppen med himlen heroppe. Min tanke med de her to billeder, det var så, at jeg kunne, når jeg kom ind, bare smide dem ind i Photoshop, og så lige sætte dem oven på hinanden, og så ville de passe sammen. Men som man kan se her, så selvom jeg prøver sådan at placere det, hvis man kigger på den række fliser, der er her, række sten, der er her, og den der nedenunder, så hvis man sætter dem oven på hinanden, så er det svært at få, hvis man får den her kant derovre til at passe, så passer det ikke herover. Hvis man får de her sten herover til at passe, så passer den ikke herover. Så det kunne man ikke. Sådan lige, jeg kunne ikke helt finde ud af, hvorfor det var, de ikke passede sammen, fordi jeg har stået det samme sted og taget billederne, så de burde egentlig passe sammen. Men her er det jo så, at Photoshop kan komme ind til hjælp. Hvis vi kører ved File, Automate og Photomerge, og bare lade den stå på auto her, og så lige går herud på vælger de to billeder, og trykker OK. Så arbejder Photoshop lige lidt. Der er nogle rimelig store billeder, de er panoramabilleder, der er mange pixels i dem, så det tager lidt tid at beregne, men her kan man se, det er faktisk resultat. Og der kan man se, at grunden til, at de overhovedet passede sammen, det var, at det øverste billede, det åbenbart skal drejes lidt, for at det hele kommer til at passe sammen. Men det kan Photoshop lige nu regne ud. Så her er egentlig billedet som sammensat, og det passer perfekt sammen alle steder. Men det jeg så gjorde, det var at tage crop tool her. Og sådan bare lige lave en grov markering af, hvad vi gerne vil have med. Så image og crop. Så går vi her i file, save as, og gemmer det på skrivebordet, gemmer i TIFF format, så vi får den bedst mulige kvalitet. Og gemmer den. Og hopper i Lightroom. Og vælger TIFF-billedet, det sammensatte billede. Importerer det. Hopper over i Develop module. Så skal vi se, at hvor billedet er sat sammen. Og det er så her, vi kan begynde at justere lidt i farverne. Det første jeg gjorde, det var at skrue det lidt ned i exposure, fordi det er lidt lyst. Så skruede jeg godt op for kontrasten. Så lavede jeg det her HDR-look med at skrue highlights helt ned og shadows helt op. Så vi får masser af detaljer frem, både i highlights og i shadows. White tror jeg ikke ved. Tog blacks lidt ned, så vi får lidt dybere mørke farver. Clarity op på 10, og så lidt op saturation, så vi får lidt mere farve i billedet. Det var lidt mat, synes jeg. Og den sidste ting jeg lige gjorde, det var at hernede under, for lige at få lidt mere farve på himlen. Så her, lige en lille smule opad, ikke så meget. Og det sidste jeg gjorde, det var så at lige lave en hurtig beskæring af billedet. Fordi jeg synes, der er lidt for meget sten med herover i forhold til hvad der er herover. Skar ind til cirka der, enter, og det var faktisk det færdige billede. Så det var teknik. Jeg håber, at du kunne bruge det sådan noget.